Okay, vi kommer op på de 3 millioner nu. Oh! To the good old days, when love was saying us to sleep, but now wish to stop. Hov, hej med jer. Nå, velkommen til en ny video. Lige nu, jeg var lige gang med høste mine dejlige farmand på Globus her. Jeg har fået høstet en del siden sidst, og jeg har fået en masse donations. Så det synes jeg, I skal se den her video i dag. Men jeg tænker lige, at vi skal lige hurtigt farm lidt først her jo. Fordi det er jo bare så godt. Det er det jo bare. Ja, jeg er ikke sikker på, at jeg lige høste weed farm der, for den tager lige lidt ekstra tid at høste der. Men hvis man skal være en rigtig god weed farmer, så skal man høste. Men jeg tror ikke lige, jeg er den bedste her i dag. Nu skal jeg lige høste over. Åh, prøv at se herovre. Der er noget, der er sket. Prøv at se. Vejen her, den er lukket af, så den skal vi have fjernet et tidspunkt. Men det ved jeg ikke lige, hvornår det skal være, men i dag skal vi i hvert fald sælge en hel del weed. Og det er vores træner med at få en del penge, og meget af det er også donated af nogle fans og mine venner og sådan lidt. Så det er fedt. Men vi fik høstet vores nedward farm her. Og så kan I komme op her, og så er der også en anden ting, der er sket. Eddie har lige været på spil. Da jeg lukkede ind, der var det hele fyldt op med spil overalt her igen. Og så fjerner jeg lige her igen. Men så er Eddie gået herud. Jeg har lavet en gave på dit toilet, og det er så fra Eddie. Eddie. Så har jeg ikke været derude, men så tænkte jeg, at jeg skulle derud nu, og så se, hvad det er lavet. Så lad os da prøve. Kan vi se noget? Nej. Hvad er det? Nyt toilet. What? Vi har fået... Prøv lige at se, en luksus toilet der, man, med vand og det hele i før døjet. Her er det gamle toilet. Jeg prøver at se sådan et... Grimt det. Okay, nu har vi det rigtig luksus her, mand. Og det er fedt. Og vi har vores bad her, men jeg ved stadig ikke lige helt, hvad det der nede der er. Men det skal vi nok finde ud af en episode også. Men jeg tænker lige, at jeg lige tager et bad her. Yes, sådan der. Så kan vi lige være rent til episoden jo. Fordi det skal man altid være. Sådan der. Og så gør vi lige det her, som man... normalt plejer at gøre. Sådan der, det skal vi nok ikke gøre mere. Det tror jeg ikke, vi skal mere. Det var måske lidt mærkeligt. Men, I kan se her. Jeg ved ikke, om jeg sagde det i sidste episode. Men, prøv at se. Jeg har fået lavet et slags kisterum her. Eller det har jeg hele tiden haft med. Jeg har set item frames på. Og prøv at se. Keys? Hvad er det for noget med keys? Kan man få nu for keys? Er casinoet åbent? Hvem ved? Det finder jeg ved af lige om lidt. Nå, men vi skal jo se på det her over. Jeg har fundet, der er nogle diamonds også. Og alt det andet her, det står til bare at tage min kit. Så jeg kan godt se, at jeg har været online for at tage min kit. Men hvis vi kigger et seeds der, så prøv at se alle de her seeds her. Og man kan sælge seeds nu. Så det er rimelig fedt. Og lige nu, der er ikke nogen på heroppe i cave her. Så det er nice nok. Og prøv at se alt det her brød her. Og en masse weed igen. Og så er der noget nedgrud her. Men hvorfor er der jo nedgrud her, når nedgrud kisten er her? Det er fordi den er fyldt op. Hele kisten er simpelthen fyldt op. Jeg tænker lige, at jeg tager noget gear på mig. Selvom der ikke er nogen på. Bare lige for en sikkerheds skyld, hvis der nu skulle join nogen. Så kan man da altid lige være klar med noget gear. Og så her. Se her, jeg har fyldt den her det øverste 4 rækker op med gear. Det her ved jeg ikke lige, hvorfor det er. Jeg har alt det her stadig. En masse dykkergear også. Men så har vi fået gearet på her, og vi skal ned og skal vi sælge netherwarden først, tænker jeg. Så det er jo bare det, vi gør. Og så er det afsted nu. Og så skal vi nok tjene en masse penge, det kan jeg godt love for. Vi kommer til at tjene en masse penge. Okay, pizzaen er faktisk på lige nu. Spændende. Men hvis vi lige laver en lille smoothie her. Okay, kan I se. Der er en maskine der. Der er åben. Der står. Er nu åben? Oh my god, hvad er det? Det skal vi tjekke ud senere. Men først, vi skulle måske tage vores dykkersko på her, fordi der er vand jo. Men vi skal jo selvfølgelig ind i Black Market her, for at skulle sælge alt det her nedward her. Det er jo helt vildt. Og der er ikke så mange på lige nu, og det er der en god grund til. Det er fordi, det er alle i skole. Jeg er sådan syg, så det er lidt nederen.
Men prøv at se. Okay, her kan man købe vand. Se her, der kan man sælge seeds. Det går nok kun én gang, men jeg mener, at man kan lave det der shift eller ikke. Men prøv at se, alt det her nede ward. Og så er det bare, nej, her, alt det her nede ward. Det får vi solgt her. Bom, bom. 3.200 får vi per styk nede ward. Er det ikke vildt? Og se alt, prøv at se, vi bare, det er bare pengene, det kører ind på kontoen lige herude siden. Kom, vi kom, ward. Sådan det her inventory, det giver cirka 100.000 med nede wards. Inventory minus 2 pladser, det giver cirka 100.000, altså. Det er rimelig vildt, må jeg sige. Okay, men det er bare med at komme op igen, og der er jo kun... der var lige lidt højt nede der og nede fra. Men så skal vi op igen, og det er jo en helt normal vej her. Hvor vi løber rundt, og... Nej. Så fejler vi det hele. Det er ikke lige mig, der er den bedste til at køre. Men jeg synes stadig, jeg er lidt god. Forhold til nogle andre personer. Jeg nævner ikke navne. Ah, okay. Jeg skulle nok lige til at sige navne der. Men vi kan lige rende hen og kigge på casino. Nej, det skete bare ikke der. Jeg tænkte lige... Okay, nu... Undskyld. Jeg ved godt, jeg ikke må det. Det er bare fordi, jeg er lidt træt, så det skal gå lidt hurtigere her. Men vi kan lige hen og så kan vi kigge på casinoet. Fordi det er jo noget nyt her. Prøv at se, velkommen til festdagens Disco Casino. Er nu åben. Og så kan man komme herhen, og så kan man så vinde her. I den her kan man vinde ingenting. Men jeg kan også vinde en jackpot på 2,5 million. Her, der kan man vinde det her. Op til 1 million kan man vinde. Nu ved jeg ikke lige, hvorfor man ikke kan se på letterne. Men det koster en del. Og her er den her jackpot, en lille jackpot her, til 300.000 i jern. Og det er rimelig langt. Så kom sådan nogle detaljer rundt omkring med sådan sværen i væggen og notch gulvet og alt sådan noget sjovt noget. Men vi har fået, eller solgt et, ja, sådan helt inventory. Vi kan da lige holde ned og kigge her om PvP-minen, den er oppe. Det kunne være nemt. Prøv at se lige der. Lækkert. Okay, den skal vi lige have skaffet os. Men der er jo ikke nogen på, så jeg tænker godt, at jeg lige kan sælge det i fred med andre ting, inden jeg begynder at skal mine. Nu må jeg lidt snottet jo. Men vi skal have alt det her brød på os, og så weeden også, og så skal vi lige lave weed om det, vi har craft table her. Så det var op med weeden, så er der, prøv at se, alt det her brød, det er jo helt vildt så meget brød, jeg får ud af det her. Okay, sådan og sådan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 stacks og 4 brød. Hvad siger I så? Det må man sige. 20 stacks og 4 brød. Det er ikke lige hver dag, man kommer ind. Vi kan lige tage noget nedrugt med også. Men 20 stacks, det er rimelig vildt. Vi kan lige tage lidt nedrugt med også. Sådan der. Nu skal vi ikke gå lige så mange gange. Okay, det er altså virkelig vildt. Og vi skal ned i PvP-minen, og vi skal åbne poletter og det hele. Fordi at, det kan man jo. Det er så, I har set, jeg har keys, og man kan komme ind derinde. Så det er nice. Vi går selvfølgelig efter jackpot, som vi altid gør. Fordi det er jo rimelig dejligt, at lige kunne vinde sådan en. Ikke? Selvom, jeg mener faktisk kun, at jeg har vundet jackpot en eller jo, jeg tror kun, at jeg har vundet jackpot en gang før. Og der var jeg bare mega glad. Fordi det er jo sådan 0,01 chance eller sådan noget. Og det, jeg blev også glad. Det var bare sådan, oh my god, first jackpot. Okay, her er der for 40.960 for en stack, altså. Det er rimelig. Prøv at kigge alt. What? Vi gik for 600.000 til 1.431.000, altså. Hvad siger I så? Og så sælger vi det her, så kommer vi op på 5 millioner cirka. Eller 1,5 millioner. Damn, det gjorde vi ikke engang. Det er altså vildt der, men de sidste penge, det tjener vi sikkert ved det andet der. Vi skal lige holde øje med, at der ikke er nogen, der joiner her oppe i caven. Vi skal jo lige til at beskytte mig lidt, og så skal jeg gøre klar. Og så skal jeg nok lige pvp min og tage diamond derinde, den person, der joiner, får en. Så det er nice nok det her. Men vi skal op på op til toppen her. Prøv at se, der også kom sådan noget her. Jeg ved ikke, om vi viste det sidste episode. Det er sådan et lige hyggeligt sted. Jeg ved ikke lige, hvad det bruges til. Men der er jo det her med at købe snebolde. Så dem har jeg faktisk også en del af. Jeg kan lige købe lige et par stykker her.
Sådan der. Jeg elsker bare snebold. Og det er derfor, man kan lave trollvideoer, uden de tror, det er mig, der flyver rundt og skyder snebolde på dem. Så de tror, det er andre personer, men det er bare mig. Så det er nice nok. Kan jeg godt lide. Men vi skal hen her. Igen. Vi skal lige sørge for, at mine ikke resetter. Vi skal lige se, hvornår mine resetter. Inden at Diamond måske resetter så. Okay, Diamond den er der stadig super. Hvornår resetter den? Om 33 minutter. Der er god tid til, at vi hurtigt kan tage den. Og så kan jeg måske tage den næste gang, og så får jeg lige sådan to diamonds. Den her gang måske, og så to det gamle diamonds næste gang. Det kunne være nice nok. Men havde mere? Vi har det her. Ellers så skal vi et disco casino bagefter med alle de her poletter. Ja ja, og det er sådan nogle af de ting, man kunne få det der jule eller noget. Jeg gemmer lige det der brud, bare lige for lulz. Eller hvad man siger. Jo, der tror jeg havde mit gear op. Ja, så skulle jeg ikke have taget noget nyt. Men så tager vi hen til der og afleverer det her. Og så bagefter skal vi til disco casino. Og hen til festdagens. Og det hele, det er bare vildt nok. Men det er jo fedt nok. Vi skal bare hen, og så skal vi sælge det, og så får vi en masse penge, tror jeg. Okay, så ligesom, vi klarer lige first try der, så til vi skal til at svømme op. Og så skal vi lige op her. Whoopsie. Men jeg synes, det er fedt, at jeg har fået sådan noget YouTube, der får rimelig mange ting, jo. Det kan jeg godt se. Men der er stadig, jeg mener stadig, der er mange andre, der er meget længere end mig i at skaffe ting. For jeg synes, jeg ved ikke, der var folk, der spiller herinde hele tiden, og skaffer de bare helt vildt hurtigt ting. Det går lidt hurtigt for dem at skaffe ting og sælge det jo hele tiden, fordi de spiller hele tiden herinde, og det er også fedt nok. Og så derfor indhenter de mig, og det er jo ikke fedt. Det er derfor, jeg har en ekstra stor farm, så snart man jeg er online, så kan jeg lige få lidt ekstra weed. Okay, det er måske lige... Det hører de ikke alle sammen, det har jeg allerede glemt, ikke? Super. Okay, nice nok. Men så skal vi op i et disco casino og køre nogle diamond keys, nogle guld keys og nogle jern keys. Jeg kan ikke huske prisen på dem, men man kan vist købe den herovre. Så det kan godt være, at jeg lige skal købe en også. Jeg mener, der og der, ja. Så der er den jern en. Hvad koster de? Det fandt jeg jo ikke ud af. Okay. Skal vi tage alle iron først, og så bliver tager vi diamonds. Yes. Nej, jeg tror lige. Okay, hvis jeg tænker mig om, så tror jeg faktisk, de koster 60.000. Sådan nogle her iron keys. Så hvis man vil det, den der. Så hvis man ikke, hvis man køber dem, så skal man stå til at vinde den der, før man vinder profit. Men sådan er det jo. Okay, vi skal lige se, om vi kan få en jernblok her, det kunne være nemlig nice. Ej, ikke noget der. Øj, det kunne være fedt. Eller er det egentlig jack på det, den her? Ja, det er der. Okay, 300.000. Det var fedt, hvis man jeg kunne være tæt bare tæt på. Vi tjente lidt nogle penge der. Lækkert. Okay, det tror jeg faktisk, vi kom op på over 2 millioner af. Så det er rimelig godt, hvis man har kidsene, mener det er. Det kan jeg ikke lige huske, men jeg tror det er kidded, eller så er det udforsker. For der får man en del af dem her, så det er rimelig fedt. Og I kan se her, hvor godt der er. Altså, hvis man kan tage sådan et kit hver dag, så får vi et par stykker hver jo. Det er jo vildt der. Man kan tjene mega mange hurtige penge her. Det er sådan, de andre måske gør, den får at tjene en masse penge også. Der farmer de, og så får de en masse poletter her. Og så bruger de bare dem. Nej. 45.000. Der er ikke snakket også. Okay. Jeg tror faktisk nærmest, vi kommer op på de 2 millioner med bare jernkis. Jeg vil lige se, om jeg kan få noget. Undskyld, hvis I kan høre mig smash. Jeg har lige taget en gajol. Fordi jeg har lidt under i min hals. Ej, ikke en 20.000. Det er godt. Okay. Ej, så er jackpot. Så er jackpot. Det er start. Ej, nej. Vi kørte forbi en jackpot. Okay, det var min 12. key eller sådan noget, jeg brugte. Jeg kørte forbi en jackpot. Åh, det kunne være så vildt, hvis jeg var nær af at få diamond jackpot. 1,5 million. Det var så vildt. Nu håber jeg bare ikke, at jeg er lige så uheldig, ligesom man
Min storebror, jeg mener nemlig, han har lavet sådan en video, hvor han var en fra at få jack på den. Så det var lidt nederen, men det var fedt nok ellers. Der var lige tre gode her streg, og så får vi den der. Den anden bedste, det er fint nok også. Og vi har 6 keys igen efter det der. Ja, det er stadig godt nok. Vi har lavet op over de 2 millioner, det er helt vildt. Vi kommer nærmest op på 2.300.000 af de sidste keys, tror jeg nærmest. Hvis jeg lige kan vinde nogle gode priser her. Kan det? Nej, det ser ikke sådan helt ud. Så skal jeg lige, i hvert fald lige vinde 2 jernblokke. For jeg lige tror... Nej, det er ikke godt der. Kom nu videre, en mere. Peace. No. Okay, kør så. Den har jeg. Nej. Okay, så igen. Please. Jeg ved, den kommer. Den kommer nu. Den kommer. Aha. Okay, så kommer vi op på cirka 2,5. Eller 2,25. Cirka. Ja, det blev det. Okay, men så er det videre. Hej med dig. Lille poletkøb. Du vil meget gerne have, at jeg skal købe poletter, kan jeg så. Skal vi lige tage en diamond? Skal vi lige prøve? Please, come on. Nej, ikke en ingenting. Yes, 100.000. Damn, det er vildt. Prøv at se, man kan finde en masse priser. Altså, det var mega OP. Men, vi går stadig. Okay, der er faktisk ikke nogen... Var der nogen jackpot i den her? Jeg skulle lige se her. Okay, der er en til 1 million, man har chance for. Men der er kun 0,1 chance for, at man kan få det. Okay, jeg ved, nu jeg får jackpot. Er I klar alle sammen? Jeg får jackpot nu. Oh, yay. Nej! 50.000. Okay, jackpot. Come on. Nej, jeg får kun 50.000 hele tiden. Er det ikke det mindste, man kan få? Jo, det er det mindste, man kan få. Det er lidt nederen. Okay. Kom så. Come on. Yes. Der. Woo. 100.000. Fedt. Okay. Vi er faktisk ved at nærme os en god længde på en video her. Det synes jeg faktisk er fedt, at jeg får sådan en lidt ekstra lang video her. Men det er måske, fordi det tager lidt ekstra tid at spinde de her poletter. Men det er stadig fedt nok. Okay. Men vi skal jo først lige ned og have de der diamonds også dernede bagefter. Fordi det kunne være nice nok at lige få dem. Okay. Yes, man. 150.000. Fedt. Okay, vi kommer op på de 3 millioner nu. Nej, lige ved siden af. What? Lige ved siden af 1 million. Nej. Jeg var lige ved siden af 1 million. Altså, prøv lige, what? Jeg var ved siden af 1 million. Fuck, hvor nederen, man. Det er det, jeg snakker om hele tiden. Oh my god, det er godt nok uheldigt. Det er ikke godt. Kom med sidste key, please. Giv mig noget godt. Okay. Please. Vi er jo siden af 1 million. Jackpot. Det er dig, jeg vil have. 360. Kør. Please. Masser af money. Damn. Vi laver en 360 igen. Og imens vi hopper, BOOM! Nej, ingenting. Okay. Lort, og så kommer der sådan en, du vandt ingenting. Ej, hvor nederen. Okay, vi kaster keyen, laver 360, samler den op, 360 åbner. Er I klar? Kast keyen, 360, samler den op, 360 åbner. Come on. Nej. Okay, så laver vi 360 til den anden side, woo, og det er meget mere end 360, og der kører vi, nu kører vi. Jeg vidste det, men jeg vinder bare så mange penge. Kan vi så lave sådan en, hvor vi kører rundt sådan der, og kører rundt sådan der, og så ned. Sidste key, come on. Yes, man, vi vandt nu til gengæld nogle penge. Ej, man, du... 0,1 chance. Jeg snakkede lige om jeg kunne måske få den. Og så render jeg lige ved siden af. Det var godt nok ærgerligt, men der har jo lige PvP min dernede. Og den tænker jeg lige, at jeg lige skal tage der. For jeg vil da meget gerne have den der diamond der.
Så vi render jo bare ind. Vi mangler snart nogle skovle, kan jeg se. Jeg skal lige have en pickaxe og mine den. Okay, så render vi ind, og så skal vi mine dem. Kør så. Okay. Diamond! Yes! Okay. Jeg mangler lige det her, og så vender jeg tilbage, hvis der er noget godt. Så vi ses lige om lidt. Okay, jeg har fået min D hele ud. Og jeg tænker lige, vi skal... Og skal lige se, har jeg fundet noget? Ikke nogen diamonds her heller. Men, så går vi herhen. Er I klar? Boom! Og så er der ikke nogen diamonds. Rip. Så nu har jeg lige brugt så lang tid på min derude, så er der bare ingen diamonds. Men like for at jeg var så tæt på at få den, og så kan I også lige skrive en kommentar med, om I synes, det var en god video, eller hvad I synes. Og det var tæt på, at jeg fik den der gode en. Men så ses vi bare i næste video. Eller jeg skal lige vise jer mit sted her. Prøv at se. Så har jeg ligger alt det op her. Okay, så op med skovlen og op med pickaxen. Nå, men det var vist alt for denne episode. Jeg fik en diamond. Jeg fik solgt det del. Jeg kom op på 3,8 millioner. Det er vildt. Men så ses vi jo bare i næste video. Hej.